Jo tak, jo tak. Vi vil lige komme lidt. Jo tak, vi har det nok. Du lige snakke med Johanne igen. Der er åben. Er det åben? Ja, det står du der. Jeg skal lige finde nogle bøjler. Jeg er ved at få måne. Det er jeg ikke. Det er der vist ikke rigtigt. Så spørger din mor, hun har kunne se det bedre end mig. Det var mærkeligt i kirken, han er ved at få måne. Har du ikke lagt mig? Jeg er lidt tyndt deroppe, jo. Det var god nok. Det er mest mærkelige steder, du begynder at lægge mærke til. Ja, tillykke. Jo, tak. Ja, du kan godt, hva'? Med lampen, eller? Ja, jeg har lagt mærke til det. Du har også, ja. Jo, det er hjemme, ja. Laura, er du på? Ja, hun har på, da vi kom. Ja. Det er klart. Så bare det fra Arle. Det lyder spændende. Ja. Og så er det noget for papir. Ja, der viser du skarpt. Er der klar, hvor svært det er at gå gave? Jamen ved du hvad, vi vil have noget med bare en dog på eller sådan. Det kan ikke gås. Så det er da gjort til Nej, det. vi siger til en bog. Nej, det er en bog, han Jeg tror, han er gave. Jeg tror, det er hyldepapir. Nej, det er... Jeg tror, det er. Prøv at mærke på det, når jeg er på herovre. Jeg tror, det er hyldepapir. Jeg synes, det er helt roligt gratis. Nå. Nej, Så fik vi en også over. Ja, hvad fanden, så kunne du da bruge det til at hylde gaven ind i, ikke? Men jeg sagde kun hyldepapir. Ja, det laver sovefugle. Det er sådan noget. Nå, så er det så. Det er svensk, det betyder den første legetøj. hvad? Ja. Skal vi ikke åbne sådan et stativ? Hvorfor er det sådan aktivitets et eller andet, ikke? Jeg skal lige hænge en sejlvand. Jeg skal først samle lidt dem så. Det er noget, vi kan lege med, så. Ja. Skal vi samle dem nu? Nej. Nej. Det kan du gøre bag. Nej, bag. Ja, ikke over? Det kan jeg gøre, mens du pakker ud, hvis det er. Han vil så gerne lege. Prøv at se. Men det er ikke gømme. Nej, det er det ikke. Det er ikke. Det står der. Alt det Der står gym. G-Y-M. Gym, når gymnastik. Aha. Men tak skal du have, Arne. det er så langt. Det er ikke det, hun siger. Ja, men det er noget, hun kan stå med. Eller Det er vist fra farmor og Helle. Kære lille Anne Maria, vi ønsker dig tillykke med dit liv og ønsker dig alt for i tiden fremover. Kærlig hilsen fra Helge og din farmor. Det er fra farmor og Helge. Lad os gå så videre. ja, klip du op. Nå, ja. Det er da helt fint. Det må
Det er jo nok noget, der skal være. Så vil I sige, at sammen med noget, ikke? Hvem må vi have sammen, når vi har spist? Det er ikke så meget lige. Nej. Det der er jo til, vi vandt så meget til mælk. Nå, Men ja, det gør jeg ikke også. Nå, jeg vidste også. Er det den for mig, vel? Det lyder som en rigtig Clausen. ja. Der står en anden. Og visken. Nej. Er det en, du har? Nej, det er... Ja. Hvad venter fra? Hvad? Hvad venter fra? Det er for mig, vel? Ah, dig? Ej, hvor fint. Den er flot, nej. Tak skal du have, Maja. Nej, hvor er den smuk. Den er smuk, nej. Den er meget, meget flot. Og en flot gave til din søster, hva'? Den her seng, vi har sådan, vi har ikke sådan den. Nej, det er altså der heller ikke. Nej. Sidder hun stadigvæk i stolen? Karoline? Jo, hun der er til at sidde, så... Nå, hun kan godt lide den. Siger det også ud til at være dejligt? Jo. Ved du hvad, det gør samtidig manden nemmere. Ja, det er egentlig rundt til lærken der. Ja, det var en dyb og en flad til Det lærken. findes nok ikke mere. Det er nok. Det blev nok meget, han er fremvægt. At jeg begynder at frisere hår på dig. Ja. Det er nok. Det er så meget. Nej. Jeg er et stort hjerte, ved du Du godt. ved godt, han skal bare fodres, han skal ikke fedes. Nej. Det var ikke noget. Nej, siger du. Men jeg er det sådan, jeg kan spise fisk, jeg ikke selv gøre. Det er jo ikke op, hvad jeg Har siger. mere sige det, eller hvad? Ja. Nej, så han mener det jo. Hvor er det noget? Lidt krab. Om hvad? Har I ikke fået det? Øjeblik. Og tillykke med den længe slut. Tillykke. Tak. Det var godt. Godt. Den havde den lige til ret temperatur. Det smager dejligt. Og det var det der, jeg Ja. snakkede om. Er det fint? En græs. Nu skal vi vælge. Nu vil jeg have et stykke mad, hvis der ikke er nogen, der har noget imod det. Det kan jeg godt have, det var første gang. Hun skreg simpelthen sådan, og nu ved du der alt om Jørgen. Bordet var dækket, og vi skulle hygge os, og der var knas og alt muligt. Og Inger-Lise gik ind, og Finn gik ind, og så sagde jeg til sidst, ved du hvad, Finn? Moster havde godt nok ikke fået nogen børn, men ved du hvad? Hun er mæt, hun er ren, hun er tør. Luk døren og lad hende skrige. Ja. Jamen hvad tror naboerne? Det er jeg ligeglad med. Lad hende skrige. For ved I hvad, så længe ikke lad hende skrige, så længe hun smiler jo hver gang. Jeg har billeder hjemme, hvor hun løber ind i sengen, og så siger hun, hej hej. Ja. Jeg er sgu snart træt af at høre de her selvstående. Jeg vil godt høre noget om, hvad der sker lige nu. Øjeblik, han går ind. Ja, det er om hjemme i det. Det er hjemme Men jeg ved ikke, jeg synes... Hvis I gerne vil have noget, der kan være sådan der,